Hej alle sammen, og velkommen til denne her video i det her skønne vejr. Men vi skal faktisk på Rostorv i dag, Malle og jeg og Stine, fordi jeg skulle have fundet en gave til vores barnebarn Ellie, som holder fest i weekenden, og så til vores nevø Liam, som vi også skal til fødselsdagsfest hos i weekenden. Så der er nok at se til. Det bliver hyggeligt. Så Malle og jeg og Stine er som sagt på vej ud for at finde nogle fødselsdagsgaver. Så se med på den her video. Du kan som altid finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch samt links til videohilsner øverst i videobeskrivelsen. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Så står jeg lige i H&M, og jeg skal lige have fundet en gave til lille Ellie. Men ja, faktisk har jeg købt gave til hende, men... Og hun fik jo også på sådan en rigtig dag, men derfor synes jeg bare, en lille ting kunne være fint at komme med. Du ved, en lille sommerkjole eller et eller andet. Hov, så bare den der grønne farve var utrolig sød. De har jo simpelthen så meget sødt her i H&M. Jeg elsker H&M. Altså, jeg har altid købt tøj til pigerne her, da de var små. Også mine fire voksne børn, der kom jeg også her i H&M og købte tøj til dem. Så ja, så tænker H&M at have eksisteret i mange år. 20 år i hvert fald. Men ja, jeg kunne svare, at man kunne være heldig at finde et eller andet tilbud her, som var super sødt. Åh, de her Hello Kitty bukser, de er så godt nok søde. De er sat ned til 50 kroner, de her Hello Kitty. Nej, 90 kroner. De er så søde. Men det var faktisk mere sådan en lille kjole eller et eller andet. I må sige, hvis I ser en lille sød kjole. Ja. Du ved. Det er virkelig svært, når de har så meget. Kan I huske, I havde set det med lille Stine? De er simpelthen så søde. Ja, det er nok ikke lige din størrelse, Malle. Ej, der er også Hello Kitty solbriller. Om Stine er ret. Jeg skal jo hernede i babyafdelingen, hvis jeg skal finde til begge piger. Jeg kunne godt tænke mig også at finde lidt ens kjole til Rosa, fordi Simone har lige så mange. Jeg kunne godt lide at klæde pigerne ens. Og det har jeg også altid gjort med mine piger. Jeg synes, det er sødt, når de er ens. Synes I ikke? Jo. Nå, I må lige se, hvis I ser en sød sommerkjole. Ej, Stine, prøv lige at se dem her. Men jeg kender ikke lige Ellies størrelse. Jeg synes bare, de er virkelig cute. Der er mange søde. Vi fandt de her søde kjoler til Rosa og Ellie. Ja, de er meget cute. Jeg tror altså, det skal være dem. Så er vi lige her på Vivaldi, og vejret er utroligt dejligt. Så vi sidder udenfor og spiser i dag. Stine og Amalie, de går ind for hende noget nachos og cola zero, så det er bare rigtig dejligt. Jeg har lige fået lov at smage Malles smoothie. Jeg har bare smidt, ej, var den god, den her? Ja, er den god, mor? Så kom vores nachos, og den er virkelig lækker. Det er også en ordentlig portion. Ja. Jeg synes faktisk, det er meget rart, at vi deler som sådan en, ikke? Ja, det var meningen, vi skulle have to, men alle tænkte bare, ej, okay, jeg tror, en er nok. Ja, det er virkelig lækkert. Og det føler det, som om jeg er sydpå. Det er så dejligt her i solen. Malle, du elsker, hvis glitter, var. Ej, jeg synes bare, den her pung, Stine, den var sindssygt flot. De har mange fine ting. Var noget bestemt? Var noget bestemt, du skulle have, Malle? Øreringen. Du elsker øreringen. Jeg overvejer lidt at købe en ankelkæde, nu været godt, og man skal til at klippe klapper på, så synes jeg, det er rigtig pænt med en ankelkæde. Og jeg har lige købt ny nylak, sådan en orange til fødderne, så jeg tænker lige, at hvis jeg kan finde en ankelkæde med noget orange i, det synes jeg er meget sommeragtigt. Så er lige, at der var
nogle ankelkæder, og der er jo altså noget orange i denne her. Den er faktisk meget flot. Der er rigtig mange, der er flotte, men der er også denne her. Den synes jeg faktisk også er super sød som ankelkæde. En masse flotte sommerfarver. Jeg ser lige, hvad den koster. Den koster 129. Den kan jeg rigtig godt lide. Jeg tror først, det skal være den. Jeg kan også godt lide den der. Men nu har jeg ligesom købt en nylak, som er lidt orange. Jeg tager den her. Se, jeg fandt den her ankelkæde. Også fordi der er noget orange i den, Stine. Nu har jeg købt sådan en... De er så cute også, når man får lidt farve, ikke? Nu har jeg også købt orange nejlak jo, til tæerne. Så tænkte jeg, så ville den være flot som ankelkæde. Ej, det er så sød. Jeg elsker, du ved. Kan du huske, du gav mig nogle øreringe, der lignede lidt på kultur? Jo, det er rigtigt. Jeg har lige spurgt Stine, hvor hun brugte sine konfirmationspenge på. Vi stod snart om konfirmationspenge og sådan noget. Og Stine fortæller, at hun købte sin egen første computer. Det kan jeg faktisk godt huske, når du siger det, Stine. Jeg har faktisk ikke mere, men jeg har ikke smidt den ud, fordi at den gik bare i støb, det lukkede ned på et tidspunkt. Ja. Jeg tænker, at man stadig jeg har en masse billeder liggende, så en eller anden dag, så tænker jeg, at man kan få hedder det ud af hard. Altså, jeg er ikke så styr på det sådan tekniske. Nej. Men jeg tænker, det er noget, man kan... Ej, mor, det er altså meget sødt, det her. Åh, det kunne jeg da køre til Ellie. Happy birthday. Eller også det ovenover, det koster godt nok, men det er fandme sødt. It's my birthday. Ej, det der var virkelig cute. Ja, det er også sødt. Skal jeg bare lige finde det til Liam? Ja. Er det, hvad fedt kunne være? De er ret søde. De er super søde. Jeg har også computeren. Jo, og du har det endnu, Stine? Jeg har bare ikke smidt det ud, fordi jeg netop håber, man kan gå til en eller anden ekspert en dag. Jeg får hævet, måske, jeg får det sikkert aldrig gjort, men jeg har gemt det for at håbe, at man kan hæve... Data ud? Jamen det er jo fordi, alle mine billeder for den, for den tid. 20 år tilbage, ja. Jeg var, eller 30 år, eller ej, ikke 30. Okay, du er altså godt 30, 33. Alle mine teenageår, billeder der, som jeg overførte på min telefon og gennem tiden, det var jo til den computer og sådan. Ja, det kan jeg godt forstå, men det tror jeg sagtens, man kan. Til 25, tror jeg, alle mine billeder. Ja, men nej. Og den pludselig gik, ja, jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, at den bare lukkede ned, så jeg tænker, man... Det tror jeg sagtens, du kan. Jeg tænker, det stadig eksisterer et eller andet sted, så man kan vel hente det ned på en eller anden måde på et tidspunkt. Ja. Eller lægge det over på noget andet. Tror jeg også. Nå, vi fandt det her til min nevø i lyseblåt her, og det her til lille Eli. Ej, det er altså sødt. Malle, kan du huske, hvad for noget gavepapir vi har derhjemme? Jeg tror ikke lige, vi skal tage sådan en gul en. Sådan en her, med. Den lige ser igennem hele. Vi lytter altså lige med. Ja, det er okay. Det er fordi, jeg lige har set min yndlingsserie. Jeg tænker, der er mange derude, der kender den. Men ikke set den, hvis ikke du er over 18. Okay. Altså, der ved godt. Er den uhyggelig, eller er den lidt fræk? Ja, den hedder Game of Thrones. Man har hørt om den. Men det ja. Er seriøst den bedste serie. Jeg har lige genset den hele. Er det rigtigt, Stine? Ja, og jeg siger, men der står, man skal være 18. Jeg vil sige, ja, det er lidt efter. Jeg vil også sige, man i hvert fald skal være 16 eller 17. Okay. For den, ja. Jeg siger bare til Malle, når hun en dag skal se den, ja. Så vil jeg se den med hende, for jeg er helt jaloux over. Kender ikke det der, når man ser en så god serie, og folk de får lov til at se den på ny, så man sådan, ej, jeg vil ønske, det var mig, der ikke. Ja, altså jeg synes, der er ikke noget værre end en lang serie, der slutter. Man er bare fuld med i lang tid. Ja, ikke? Jeg må altså også snart købe nogle håndvægte, så jeg kan styrketræne lidt derhjemme. Jeg tror, det er vigtigt at få styrketrænet lidt. Det er nok ikke nok kun at gå tur. Så er vi lige i Fætter BR. Vi skal lige finde en gave til min nevø, og han ønsker sig noget Lego, så vi er lige på vej ind for at finde farveblyanter og Lego. Det var farveblyanter og Lego, ikke Stine? Lego nøglen her, men jeg synes ikke, jeg kunne se de, lige præcis de der farveblyanter, mor, men jeg tænker, at vi lige kunne gå ind i den. Ej, der var altså også den her. Den synes jeg da også er fin. Den skal han da have. Masser af flotte farveblyanter. Skal vi ikke gemme den, Malle? Vil du lige holde den? Ja. Nå, du vil lige være at finde en Lego, han ønsker sig. Ja. Det. Så kan han vel bytte det, hvis det er. Ja, vi kunne ikke finde det der, han allerhelst vil have. Vi kan lige kigge mere. Ja. Men altså siger Stine, det her, han bliver jo været 9 år. Det er jo sådan noget, nu ved jeg ikke det der pingvin, hvad det var for noget, men det der er jo i hvert fald sådan noget. Fordi det her vil nok også lige være ham. Han elsker at spille spil. Tingene på plads.
Vi stiller lige tingene på plads igen, fordi det her var ellers rigtig sjovt. Men det var bedre at give ham det, han virkelig ønsker sig. Og det har de ikke i Fælder. Så kun er de lidt større end i Høje Tostrup. Her har vi en i Borger ID, der også ligger her på Rose Torv. Og der har de det Lego, han ønsker sig, og lige nøjagtigt de farveblønder. Så fik I stillet dem på plads igen, farveblønderne, så går vi bare ud. Så går vi ind i Borger ID og kigger. Vi kommer lidt omkring, men vi kan se på ønskeskyen, hvad han nøjagtigt ønsker sig. Det er jo bedre, som Stine siger, at give ham det, han virkelig ønsker sig. Nå, nu leder vi efter de rigtige farveblønder. Jeg tror, det var dem hernede, han ønskede sig. Her er de farveblønder. Han ønsker sig begge to. Men lad os tage dem med 24. Du har helt ret, Stine. Det er den der. Der er 24. De koster næsten det samme. Men det er også en anden, der har været på tilbud, kunne du se. Men det var den ikke længere. Nej, altså de koster næsten så det samme. Så den her, den er mere tæt på originalprisen, tror jeg, det der står. Og så får han altså 24 stykker, ikke? Ja, i stedet for de her i Jumbo, der er kun 12. Ja, og så går vi altså tilbage og tager den anden Lego-pakke, fordi der er ikke den, han ønsker sig herinde. Det var det super meget, der var inde i Fætter Bære, og så går vi tilbage igen til Fætter Bære. Og så er det vi snart kaffetid. Nå, vi kunne ikke lige finde den rigtige æske, han ønsker sig, så nu er vi tilbage igen og køber Lego Super Mario. Det tror jeg altså lige, han bliver glad for i fødselsdagsgave. Spørgsmålet er, om han helst vil have Yoshi eller Donkey Kong? Ej, så tror jeg altså... Det ved jeg da ikke. Han er jo 9, ikke? Så 7 plus og 6 plus. Tror du så ikke det mere, jo, det er så fint. Det gør vi. Jeg skal have en bytte det jo. Det er så fint, Stine. Nå, nu prøver jeg lige at se, hvad for en kage vi skal med hjem. Stine tager med os hjem lidt, og så går vi hjem og sætter os i haven og nyder solen. Ej, det der jobberkære, det ser så godt. Så slæber vi lige her. Vi har lige købt det her lækre frugtfad. Vi skal der hjem med solen, Stine. Hold da op, du slæber. Vi skal hjem og hygge med det her frugt. Vi lige have en gulrødskage, og jeg kan ikke stang. Og et grobrød. Så køb vi hele bæren. Det er bare dejligt. Så er vi hjemme igen og ved at sidde i haven. Det er super dejligt herude i haven, og solen skinner. Så ja, vi er hjemme. Tak fordi I så med på den her video. Husk at abonnere og give videoen et like, så ses vi snart igen. Hej hej!